vil jeg starte med at slå nogle masker op. Så jeg sætter lidt garn til side. 2 gange rundt om mine fingre, par 10 masker. Så laver jeg min første løkke. Sådan der, som jeg tager på pinden. Så slår jeg mine masker op. Og jeg slår det antal masker, som strikkefastheden siger. Plus jeg vil have 3 glatstrikmasker i hver side. Og jeg slår lige nogle ekstra op for at være sikker på, at jeg kan måle den rigtige strikkefasthed. Så strikker jeg først en pinde, hvor jeg bare strikker ret masker over alle maskerne. Sådan her. Nu har jeg så en lille kant her i bunden af min strikkeprøve. Og så vil jeg starte på huldmønstret, eller huldstrukturen med lange masker. Og jeg vil strikke den første pinde i mønstret, strikkes alle masker ret. Eller i glat strik, så på ret siden strikkes de ret, og på vrangsiden strikkes de vrang. Pinde nummer 2 i mønstret strikkes også i glat strik. Så nu, når det er på vrangsiden, skal jeg så strikke vrangmasker. Sådan der. Nu har jeg strikket 2 pinde glatstrik, og den tredje pinde er der, hvor man laver lange masker. Og jeg vil starte med at strikke de 3 første masker i glatstrik, altså ret. Så vil jeg lave mine lange masker. Og det laves ved, at jeg først strikker en maske, og så laver jeg et dobbelt omslag. Et omslag, det er, når man tager pinden rundt om tråden sådan her, og strikker videre. Men jeg laver et dobbelt, så jeg laver 2 omslag på min højre pinde, strikker den næste maske, igen laver 2 omslag, strikker den næste, og sådan bliver jeg ved. Og det er vigtigt, at man ikke laver de her omslag for stramt, men lige så løst på pinden. Strikker en maske, laver et dobbelt omslag, strikker en maske, laver et dobbelt omslag. Og så har jeg mine 3 masker her til sidst, der skal strikkes i glat strik. Nu har jeg mange omslag her på pinden, så jeg strikker mine 3 første masker i glat strik. Og så kommer jeg til mit første omslag, og det tager jeg bare af pinden sådan her. Og så har jeg en maske her, som jeg kan trække i og strikke i glat strik, altså vrang på den her side. Og sådan bliver jeg ved at tage omslaget af pinden, trække i masken og strikke den. Omslag af pinden, trække i masken og strikke den. Og sådan bliver jeg ved hele pinden. Hvis jeg kommer til mine 3 masker, så strikker jeg med glat strik igen. Så kan man se her, at den første række med lange masker er blevet lavet. Og eftersom mønstret det strikkes af 3 omgange, så vil det være omvendt. Nu strikker jeg så, når jeg lige strikket pinde 1, og så strikker jeg pinde 2 igen, hvor alle maskerne strikkes ret. Og når jeg så har strikket 2 pinde efter mine lange masker, så skal jeg igen strikke pinde nummer 3, hvor jeg skal lave omslagene igen. Og nu er jeg så på min vrangside.
Så jeg strikker mine 3 første masker i glatstrik. Så gør jeg det samme. Strikker en maske, laver et dobbelt omslag, strikker en maske igen, laver et dobbelt omslag, og sådan bliver jeg ved. Nu kan man se, at det lige så stille begynder at ligne en strikkeprøve. Og jeg vil gerne vise, hvordan man kan tælle, hvilken pinde man nu er på. Her kan vi se, at her er de her lange masker. Så det var den omgang nummer 3, hvor vi lavede omslagene. Den næste maske her, det var pinde nummer 1, hvor man strikkede klatstrik. Og den, der ligger på pinden her, er pinde nummer 2, hvor man lavede klatstrik igen. Så nu skal jeg til at lave pinde nummer 3, hvor jeg så igen skal lave omslagene. Og det, der er vigtigt med de her glatstrikkede masker i siderne, det er for at kunne overholde den rigtige strikkefasthed, og for at de lange masker ikke bliver alt for lange. Så strikker jeg igen en maske og 2 omslag. En maske og 2 omslag. Nu har jeg så strikket min strikkeprøve, bare fortsat frem og tilbage i hyldestrukturen med de her glatstrikkede masker i siderne. Og nu kan jeg så måle min strikkefasthed. Og det er vigtigt, at man har de her glatstrikkede masker, for at de lange masker ikke bliver lange sådan her, men at de holdes sammen ved hjælp af de her masker i siderne. Så jeg kan måle min strikkeprøve både på bredden og i højden. Og når jeg måler strikkefastheden i højden, altså antal pinde, så skal jeg måle herude med de glatstrikkede masker. Så herude vil jeg tælle, hvor mange omgange jeg får på 10 cm. Og her i midten vil jeg tælle, hvor mange masker jeg får på 10 cm.